morgen får årets ansøgere til de videregående uddannelser at vide, om de har sikret sig en studieplads til efteråret. Omkring 10.000 personer har i år søgt en plads på en af de videregående uddannelser i Nordjylland som prioritet nummer 1. Og mens størstedelen er sikre på at komme ind, så går mange i disse dage og venter i spænding på besked, om netop de har fået en plads på drømmestudiet. En af dem er Mikkel Møller Christensen fra Aalborg. Han har søgt ind på psykologi. Jeg er ikke i tvivl om, at det er den rette vej at gå for mig. Så jeg håber jo inderligt, at jeg kan få lov at komme ind på psykologi, selvom jeg er sådan lige på kanten. Efter uddannelse og job som sundhedsassistent fik den 38-årige aalborgenser efter kort tids overvejelse lyst til at søge ind på en videregående uddannelse. De seneste 2 år har han derfor brugt til at tage en studentereksamen. Jeg havde tænkt over det i sådan et par uger, og så tog jeg kontakt til Aalborg Studenterkursus, da de lukkede op, og så blev jeg meldt på et hold. Det er derfor heller ikke så lidt, der står på spil tirsdag. Når man taler om det, er det selvfølgelig, så er man meget spændt, ikke? Og så jo tættere vi kommer på, og lige nu i den her uge, der har jeg fri uge, så der har jeg haft rig mulighed for at gå og tænke over det, ikke også? Så jo, det har kriblet og krablet. Når resultatet omkring midnat bliver offentliggjort på universitetets hjemmeside, er han godt nok på arbejde på det børnehjem, hvor han pt. Er vikar. Men når han har et øjebliksfri, er han ikke i tvivl om, hvad tiden skal bruges på. Lige snart jeg kan sætte mig ned med computeren, så skal jeg da i hvert fald ind og tjekke. Han har dog også plan B klar, hvis det hele skulle glippe. Så kommer jeg ind på sociologi, og der er ikke noget karakterkrav. Sidste år blev 6.500 optaget på en videregående uddannelse i Nordjylland. Og så skal det handle om de lidt yngre studerende, for der er det almene gymnasium, og så er der erhvervsskolerne. Men på Hjørring Gymnasium forsøger